Hej med jer, folkens. Jeg var ude at handle i dag i Lidl, og jeg opdager faktisk MSG og aspartam i to nye sushi-pakker. Den ene af dem, det er Sushi Box Sapporo fra Select & Go, sådan en stor pakke. Og den anden er en lille pakke sushi med mærket S og så U og så et en bindestreg under U'et. Selve sushien i den store pakke, det er MSG kilder som jeg nævner her, lærerædike, modificeret majsstivelse, hydrolyseret vegetabilsk protein, sorbitol, citronsyre og ren MSG mononatriumglutamat. Og i ingefærdippen, der er der aspartam i, og sukralose. Sukralose indeholder også maltodextrin, som påvirker blodsukkeret. Og maltodextrin, det er også en MSG-kilde. Så har vi en lille pakke, hvor at, der er ni MSG-kilder i, plus to sødestoffer, eller tre sødestoffer. Her har vi MSG tilsætningsstofferne. Det er de her. Eddike, sojasovs, alkohol, modificeret stivelse, MSG E621, det er ren MSG, glukosesirup, hydrolyseret sojaprotein, E330, som er citronsyre, sukralose, E955, som indeholder maltodextrin, der er også en MSG-kilde, og er maltodextrin påvirker blodsukkeret. Og så er der også aspartam i. Så to pakker sushi har opdaget i dag i Lille, med aspartam og MSG i. Man burde ikke putte de her giftstoffer i, der gør folk syge i sushi, for fanden, undskyld jeg banner, men det er sat mig ikke i orden, fordi at sushi, burde det ikke være sundt? Tror folk ikke, at det er sundt? Men hvorfor er der så alle de her giftige ting i? Altså, det var et hav af andre tilsætningsstoffer, der var i de pakker her. Altså, hvis jeg laver det selv, det har jeg prøvet før, det er meget få ting. Det er måske højst fem ting, man bruger til det eller sådan noget. Altså, det er unødvendigt at putte de her ting i. Og det gør, jeg har harm over det. Det er ikke i orden. Vi skal have MSG og aspartam forbudt, og det skal være lige nu. Også de navne, hvor man tror, det er naturligt. For eksempel citronsyre og sådan nogle ting der. Hvis du ellers gerne vil følge min aspartam-oplysning og min MSG-oplysning, så gå ind på Facebook og find mig under oplysning om aspartam. Og under den anden Facebook-side, oplysning om MSG, E620 smagsforstærker. Kig også på aspartam.dk og aspartam, den anden hjemmeside. MSG-hjemmesiden. Du kan følge mig på Twitter, Instagram, YouTube. Under oplysning om aspartam og oplysning om MSG. Pinterest, MSG-oplyseren. Ja. Men det er set før, at jeg har fundet en pakke MSG, en pakke sushi før, i starten af min MSG-oplysning, opdagelse, research, der var MSG i. Så ja, opfordring til jer, lav sushien selv og undgå de her færdiglavede produkter. Del endelig videoen og på gensyn. Jeg vil bare lige gerne dele den her information med jer, så I ved det her. Hej!